Ja, velkommen. Velkommen til grundkursus i kristendom. Vores kursus i 4 afsnit, hvor vi bliver opdateret på alt det vigtigste i kristendommen. Ja, og I er med igen, i hvert fald nogle af jer derude. Det er fantastisk. Det bliver, vi har jo været igennem lidt af hvert. Vi startede i Bibelen, fandt ud af, at Jesus var citatfusker. Vi kørte op til kirkens ældre historie og fik virkelig en tour de force igennem kirkemøder og kirkefædre og så videre. Op til Luther i kirkens nyere historie, og nu er vi simpelthen der, hvor vi skal høre om kristendom i dag. Kristendom i 2021. Formen er det samme, som det har været de sidste 3 gange. Og hvis nogen af jer er med første gang, så kan man finde et link ind i eventet til de sidste kurser og se dem efterfølgende. Men formen er det samme. Vi tager sådan et 45 minutters oplæg, en lille pause, og så åbner vi for spørgsmålene derefter. Og Jørgen har lovet, at hvor de sidste gange har jo været meget videnstung på en eller anden måde også. Det har virkelig været der, hvor vi har fået fyldt bagtæppet eller bagagen på, sådan så vi har kunne egentlig nå frem til i dag, hvor vi kan diskutere, hvad er kristendom i dag, og hvor Jørgen har nogle bud på det. Og så derfor meget, meget gerne notere ned undervejs, eller skriv ind i kommentarfeltet på Facebook. Jeg kan lige sætte den på. I må faktisk også gerne jo stille spørgsmål undervejs, så tager vi dem op bagefter. Og allerede nu må I gerne skrive også, bare derinde lige, hej Christine sidder og følger med i kommentarerne og skriver, hvor I ser med fra. Vi sidder her i YMCA Amager. Det er på Oliebladsgade lige ved Amagercentret, Amagerbro Station. En af 3 lokalforeninger under KFUM og KFK i Danmark, i København. Vi er en hel del rundt omkring i landet, en del af verdens største ungdomsbevægelse, og en gammel 100-årig bevægelse, der altid har forholdt os til de store spørgsmål, eksistentielle spørgsmål, tro, kristendom, og som samtidig er en del af en verdensbevægelse, der helt naturligt gør os nysgerrige på at finde ud af, hvordan det her giver mening i dag. Så det er der, vi er. Jørgen Kvist er vores underviser. Han er tidligere højskolelærer og højskoleforstander i dag. Der er han generalsekretær i KFM og KFK i Danmark. Og Jørgen, vi skal teste din mikrofon. Ja. Skal jeg sige noget klogt? Er det der testen, eller er det kvalitet, kvantitet? Jeg tror faktisk bare lige, jeg skal sige, at jeg har simpelthen, der er en omformer, hvor der normalt har et kablet kablet internetsignal siddende ind i min iPad. Den omformer virker ikke i dag, så vi kører her via wifi-signalet. Og der står på min iPad, at det er lidt usikkert. Hvis der er problemer med, at det går igennem, så skriv det gerne lige i kommentarerne også. Hvis der er noget teknisk, så prøver jeg at se, om jeg kan løse det. Men det er jo indholdet, det handler om, Jørgen. Er det ikke det? Nej, det er der overhovedet ikke. Jeg glæder mig meget til i aften, men jeg har jo sagt ja til de her 4 gange, kun ud fra tillid til, at Peter siger, at alt, der er det jo formen og formatet og teknikken, der udgør 80% af det hele, og det er indholdsmæssigt 20%. Så jeg står for de 20% og har prøvet at give lidt indhold på det. Og det har været super spændende, men i dag der piker det jo. Fordi det hele har ledt frem til, nemlig det der med kristendom, giver det overhovedet nogen mening i 2021? Det er jo sådan det store spørgsmål i dag. Og som Peter sagde, så bliver det mindre videnstungt, end det har været. Nogen vil sige, godt, men mere liggende op til samtale, debat, overvejelse. Hvor er jeg i det her? Hvordan tænker jeg? Og så videre, og så videre. Mindre færdige svar, men også mere interessant, fordi det med kristendom er jo trods alt, det er jo en vidensdel i det, og det er det, vi har i høj grad været igennem. Hvordan har kristendom udviklet sig de første 2000 år? Og hvor står vi så i dag? Og alt det der forudgående, det er jo sådan for også at kunne have viden om, hvem er det, og hvilke tanker er det, jeg selv og vi står på nu. Så vi bygger videre på det, vi har snakket om de første 3 gange også. Men er du ny nu den her gang, så hop endelig bare med ind. Og i dag er det altså omkring det spørgsmål, hvordan giver det mening at være troende menneske i 2021? Og den korte opsamling fra sidste gang, man kan sige, sidste gang, der var overskriften, og sidste gang var sådan cirka fra 1500-tallet og så ind til i dag, der var overskriften individets sejr. Og det er sådan set overskriften for de sidste 500 år i europæisk idéhistorie og kirkehistorie.
Og så har jeg så som overskrift nu har sagt individets sejr og nederlag spørgsmålstegn. Og det kan I næsten have liggende i baghovedet. Altså er vi nået så langt i individualiteten, at det ikke bare længere er individets sejr, men nu også er individets nederlag. Det er i hvert fald et spørgsmål, man godt må stille, og sidste gang kom vi jo fra Luther, der tænkte, at Maren i Kært, hun kan tænke selv, og så ind til Dynamit Harry, som jeg nævnte i Olsenbanden, der sagde, at alle mennesker tænker på sig selv. Der er ingen, der tænker på mig, det er kun mig, der tænker på mig. Og det er jo sådan et ynkeligt toppunkt. Så skal vi kigge lidt på, hvad Folkekirken har svar til, og hvilke andre svar, der gives i tiden på det med at tro og religion, og mere samtale og debat. Stil endelig masser af spørgsmål og kommentarer. Og dermed også sagt, at det jeg prøver, det er at prøve at lægge forskellige bud op på, hvordan man kunne tænke om det, der er hent og i dag, og i mindre grad, at sådan og sådan skete det, og så videre, og så videre. Ja. Og den første slide her, det er sådan set bare noget med indvendinger mod Gud. Hvilke indvendinger kunne der være mod at tro på Gud? Ja, der er forskellige typer, og jeg har bare listet nogle af dem op. Det første er, hvordan finder jeg en nådig Gud? Det er der måske ikke så mange danskere, der går og spørger efter lige i tiden. Men det var det spørgsmål, Luther stillede sig selv, og ud af det spørgsmål eksploderede det hele for ham, fordi han fandt en nådig Gud, som man ikke skulle tilfredsstille, men man skulle tro på. Men hvordan finder man en nådig Gud, spurgte Luther. En anden indvending mod Gud, det er selvfølgelig den her, jeg kan ikke tro på Gud i en verden, hvor der er så meget ondskab. En helt reelt, klassisk indvending. Tredje, jeg føler, jeg mærker ikke noget særligt. I høj grad modernitetens indvending, altså tanken om, at når jeg tror på Gud, så skal jeg virkelig kunne mærke det, føle det, virkelig sådan meget intenst. Ellers så er det jo ikke noget. Hvad skal jeg bruge Gud til? Også tror jeg en helt reelt moderne indvending. Altså, what's in it for me? Og hvis ikke det giver mening, hvad så? Hvad skal jeg bruge Gud til? Altså Gud og religion lidt som sådan et forbrugstilgang til det. Det giver ikke nogen mening. Og mening er hård valuta for tiden. Altså i vores tilværelse søger vi mening, og det skal give mening. Lige fra vi går ned og køber en liter mælk nede i Irma eller Kvickly, så skal det give mening, det vi gør. Og så prøver vi at skabe mening i det, vi gør. Eller en anden indvending. Jeg kan ikke tro, når vi efterhånden ved så meget. Og det fælles for mange af de her indvendinger er jo det, at jeg kan ikke få det til at give mening. Og sidste gang snakkede jeg om det der med, at jeg tror på dig, at tro er et særligt ord. Altså, at jeg kan godt i et stykke tid prøve på at anstrenge mig på at tro bedre eller mere og sådan nogle ting. Men grundlæggende er tro ikke noget, jeg selv kan, en kompetence, jeg selv kan udvikle og udvide og gøre stærkere. Men tro er afhængig af det, jeg skal tro på. Tror du på Mette Frederiksen? Ja, det gør jeg, hvis hun er troværdig. Og ellers så er det hendes opgave at blive det, så jeg kan tro på hende. Og det samme gælder med Gud. Og dermed også sagt, altså om man tror eller man ikke tror på Gud, det afhænger rigtig meget af det gudsbillede, man har. Lad mig give nogle eksempler. Hvis man har det billede, at Gud er sådan en almagtsgud, altså at Gud har magt over alt i tilværelsen, så konflikter det i hvert fald for mit vedkommende med min egen erfaring fra mit liv. Der er ting i mit liv, som jeg virkelig synes Gud han skulle have grebet ind overfor, hvis han virkelig var en Gud, der styr på alt og ville alt godt. Så hvis jeg har billedet af en almagtsgud, så passer han ikke til mit liv. Altså en klassisk almagtsgud. Jeg har siden bud på, hvordan vi kan forstå det med almagt. Eller et andet eksempel. Hvis nu man har et billede af Gud som den store dommer, der sender nogle mennesker i helvede, og det er det gudsbillede, man har, at den store oversender, ja, så passer han for mig at se ikke til i hvert fald rigtig mange ting i Nye Testamente, hvor vi har en Gud, der vil frelse hele menneskeheden og verden. Og jeg står måske selv, og sådan har jeg det selv, og siger, men jeg gider faktisk ikke at blive frelst, hvis det betyder, at min kæreste og mine børn skal sidde i helvede. Det gider jeg faktisk ikke. Og derfor, hvis jeg har det billede af Gud,
Eller hvis jeg har et tredje eksempel, det er sådan en kammerat-Gud. Altså, Gud er min bedste ven. Det gudsbillede vil heller ikke flugte til mig, fordi jeg vil ikke have en Gud, der er kammerat med. Jeg vil have en autoritet, en, der kan kalde sig Gud, en, der er stor nok til at være Gud, og ikke bare til at være min bedste ven. Dem har jeg mange andre af. Så hvis jeg har sådan et kammerat-Guds billede, så flugter det i hvert fald ikke med mit. Eller hvis nu tager det billede, der er på slide, der, som har et billede af, at Gud, han er sådan en quick-fixer Gud, og så sidder ham der, hr. Jensen, i sin fede lænestol og siger, så gør der noget, Gud. Og så han ser på alle ulykker i verden. Men så er det klart, så kan han ikke få sådan et gudsbillede til at rime på en troværdig måde. Så om man tror på Gud eller ej, hænger meget sammen med, hvilket gudsbillede man har. Så hvis man er svært ved at tro, så vil jeg også sige, stille kritisk ind på dit eget gudsbillede. Og måske kunne man sige, at unge i dag har svært ved at, måske har de svært ved at give plads til en nådig Gud, fordi de står midt i og er så hårdt dømmende sig selv. Det er en tese, det er et spørgsmål. Men helt grundlæggende, så både kirken og Gud og så videre eksisterer i det moderne samfund på de præmisser, at what's in it for me. Og der er det, vi prøver at skabe mening. Ja, det var nogle, de jo bare lige sådan for at line det op, nogle af de indvendinger for, og der er masser af, også af gode indvendinger mod at tro på Gud i en moderne tid, hvor vi har en velfærdssamfund, og ellers statsminister Mette, og sådan nogle ting, der tager vare på os alle sammen. Ja, og så vil jeg give nogle bud på nogen, der prøver at reflektere, hvor det er, vi står nu. Den første, det er bare Minds of 99, det band, som tror jeg, der er et billede fra Roskilde Festival, hvor de spiller. De har et nummer, der hedder En Engel, og jeg har taget nogle klip fra teksten i det nummer. Og det er altså ikke, det er ikke teksten i sin sammenhæng, jeg har bare lige sagt sådan nogen ud. Jeg kan ikke ændre på den, som jeg er. Det er lige meget, hvad jeg gør. Så alt er ligesom før. Og så er der noget mellemstykke omkring den der engel, der skal komme en engel, og så spørges der, må den vil være barn med vinger på, må den vil ligne mig, må den vil være flink og bare forstå mig for alle mine fejl. Jeg kan slet ikke ændre på den, som jeg er. Det er lige meget, hvad jeg gør. Alt ender ligesom før. Har jeg set en engel komme. Altså et virkelig, der er vi over det eksistentielle. Det er det eksistentielt ramte moderne menneske, der råber ud af sin smerte. Det moderne menneske, der er i gang med at dømme sig selv, men råber efter en instans udefra, kom og forstå mig med mine fejl. Kom, kære engel. Men også en erkendelse, et ung menneske måske, der har en erfaring af, at jeg har prøvet på at anstrenge mig, jeg har prøvet på at være ansvarlig, jeg har prøvet på at være et ordentligt menneske, jeg har prøvet på at gøre det moralsk rigtigt hele vejen, men det er alt sammen, ender det ligesom før. Og så er der måske nogen, der husker tilbage til sidste gang, hvor vi havde Luther, der sagde Simul Justus et peccator. Altså det med, at mennesket altid er både synder og retfærdiggjort. Og sondring mellem, vi er skabt i Guds billede med potentialer osv., men der er også en anden del, der bare er, at vi fejler. Ja. Så det at være skabt i Guds billede og være synder, den dobbelthed, synes jeg, Minds of 99 råber ud på en befriende, eksistentiel måde. Min formulering sidste gang var, at det er super befriende at kunne få lov til at være et syndigt svin, i stedet for at skulle være en moralsk perfektion eller et fromt lam. Så i hvert fald det med tilgivelse for synd og for uperfektion, det synes jeg, det er det, de forsøger i den tekst at rumme og reflektere. Parentes sagt i den forbindelse, det fik jeg ikke sagt sidste gang, at det, der blandt andet skete i reformationen, den lutherske reformation, var jo, og det der er psykologer blandt andet, der har sagt, det værste, der skete, det var sådan set ikke det, at præsten kom ind i gudstjenesten, og nu skulle folk høre på lange prædikener, men det værste, der skete, var, at man smed skriftestolen ud. Så vi i en Luther-sammenhæng ikke har den der institution, den boks, hvor vi kan gå ind og sige, hvad jeg har gjort forkert, og så gå ud tilgivet. Så den der skriftestol, måske er det skriftestolen, der råbes efter i den her tekst. Det er sådan i det eksistentielt råbende hjørne. Hvis vi bliver i det eksistentielle hjørne, så er vi over ved Søren Ulrik Thomsen,
mange kender ham, dansk forfatter og digter, som er en mærkelig sammensætning af at lave street-ting og sager i København, da han var ung og stadigvæk er modernist og moderne tænkende, men også meget egentlig klassisk kristen tænkende og er blevet kristen hen ad vejen. Han har i den her bog, som for nylig er kommet på Bibelselskab, Tro mod ritualet, der er der et essay, som han har skrevet for nogle år siden, men det er også gengivet her i. Og der har han det her, synes jeg, kernecitat. I dag, hvor jeg har haft så rigelig tid til at dumme mig, og er blevet lige så anløben som alle de andre rustne nedløbsrør, synes jeg sjovt nok, at det tværtimod er et meget nådigt begreb. For hvad ligger der i arvesyndstanken andet, end at det simpelthen er et menneskeligt vilkår at begå fejl? Og at jeg ikke synder, fordi jeg er mig, men fordi jeg er et menneske. Og vi er også i det eksistentielle hjørne, hvad vil det sige at være menneske? Og der hører jeg også det, at den der med, jamen, jeg kan ikke sådan vælge ved at være synder, ved at ikke være, men det er et eksistensvilkår, det er et grundvilkår. Og det er en tilgang til ordet synd, hvorimod andre kan have et mere moralistisk billede af synd, som noget, jeg kan gøre noget ved. Så er synd et eksistensvilkår, eller er det et moralistisk begreb? Det er også en vigtig sondring, man må afklare sig med sig selv. Og Søren Ulrik Thomsen siger, at det er et eksistensvilkår. Og derfor skal man ikke hele tiden gå og tæske sig selv i hovedet over de fejl, man begår. Det er et eksistensvilkår ved det at være menneske. Og det er så selvfølgelig ikke en blankocheck til bare at gå rundt og være et dumt svin, sådan for sjov, eller sådan. Det er et bud. Så har vi en anden strømning, som fylder meget for tiden, kulturkristendommen. Altså det, at kristendommen ikke først er så indlejret i vores kultur, kvæg mange århundreders kristendom i Danmark, at det er indlejret som sådan en kollektiv, kulturel, national ting, mere end det er min personlige tro. Og den strømning repræsenterer i høj grad ved Dansk Folkeparti har gjort de sidste årti eller to. Og det vil jeg godt lov at sige lidt til, men jeg kan ikke lade være med. Det er ikke for at gøre grin med Dansk Folkeparti, men det er for at lave en meget seriøs og meget alvorlig kritik på dem. I august måned sidste år havde de sommergruppemøde, og i den forbindelse gik Messerschmidt ud og sagde, at nu skulle de unge vide noget mere om kristendom, fordi unge fatter intet om kristendom. Det var det, de sagde. Og så lavede DR altså nogle fuldstændig herlige klip, hvor de så gik rundt og spurgte Pia Kjærsgaard og andre efter helt basale ting omkring kristendom. Pia Kjærsgaard fik spørgsmål, hvad hedder de 4 evangelister? Hvortil hun så svarede, det aner jeg simpelthen ikke. Bare for at sige, altså, hvis det grusomme i det her er selvfølgelig, det virkelig grusomme er selvfølgelig, at man ikke bare er hykler og ikke ved noget om kristendom, selvom man kræver, at unge skal vide noget om kristendom. Det, der er meget værd, det er jo selvfølgelig, at det er gemen misbrug af kristendom og Gud er værste skuffe, nemlig at man har sætter det op sådan spin strategisk, fordi man tror, man kan få vælgere på det. Altså misbrug af kristendommen af Gud, for at prøve at skaffe sig selv magt. Føj, siger jeg bare. Og den kritik skal selvfølgelig lyde. De konservative, Søren Pape, har jo også været ude og repræsenterer også i nogen grad den der kulturkristendom. Havde for nylig et interview i Kristi Dagblad, hvor han jo meget skarpt og præcis sagde også, at jeg skal som politiker ikke kristne danerne. Og det var klogt sagt. Altså, Papes udgangspunkt er helt klart sådan et kristen værdigrundlag på rigtig mange måder. Det er super fint, men også en forståelse af, at det er ikke min opgave som politiker at gøre det. Nå, men man kan sige, at hele den der kultur-kristendomsforståelse starter jo på mange måder op 9/11 2001, hvor hele værdi-identitetspolitikken bliver stærkere, og kristendom bruges og misbruges også indimellem, og også i en konflikt med islam. Og så er der nogen, der kan spørge, og efter hvad vi har snakket om tidligere, kunne nogen godt spørge, hvordan hænger den her nationale kristendom sammen med Nye Testamentet, hvor vi gentagne gange har brud med forskellige sociale og etniske grænser,
og hvor der i stedet blev præsenteret en universalisme, at kristendom er for alle og for hele verden. Svar til det er bare, det hænger overhovedet ikke sammen. Og jeg kunne få lyst til at råbe højt og sige, hvor har vi snart brug for, at Jesus kommer igen og slår i bordet og siger, tolderen, der er for Rom og for fjenden, kom indenfor, du skal være her. Den barmhjertige samaritaner, dig der er en skide polak, eller hvad vi kan sammenligne det med, du skal også være med, og så videre, og så videre. Ellers kunne vi begynde at læse Nyt Testament på den måde. Det vender jeg tilbage til. Men kultur og kristendom fylder rigtig meget for tiden, og en stærk strømning i Danmark. Ved siden det er det, jeg kalder aktivisme af forskellige art, og det er en meget bred folkekirkelig bevægelse. Der er klima og kristendom, hvor man sætter det sammen. Der er folkekirken i Aarhus, står der mere end du tror. Altså forstået på den måde, at der er meget mere i, der er pilgrimsvandring. Og sådan en meget bred bevægelse, som KFM og KFK også er en del af, men hvor man forsøger at få tro og tænkning til at hænge sammen. Folkekirken skal ikke have magt og skal ikke være synlig, men den skal dog alligevel have form og synlighed i et multikulturelt samfund og være en del af samfundet. Og på den måde kan man sige, at det er nej til en sådan missionsk sektarisme, men det er også et nej til tideværv, der siger ingenting. Altså bortset fra det med, at vi er mod islam og for dansk nationalisme. Så ind imellem de to lidt yderpunkter er der en kæmpe stor folkekirke bredde og som man kunne kalde aktivisme i en eller anden form. Der er også et billede her, eller på slide, der er et billede fra en tysk, jeg tror det er en lufthavn, hvor der står rullet ud på sådan en tæppe, og det findes med de tyske kirkedage. Der står, liebe deinen Nächsten, altså elsk din næste, egal woher der næste kommt. Altså uanset hvorfra næsten kommer. Det er jo interessant, om den sætning tror jeg også, den sidste kan oversættes med, uanset hvorfra den næste kommer. Og det er jo interessant at have liggende lige der, hvor det er i sådan en ankomsthal. Altså så bare som eksempel på en kristendom, der udtrykker sig i offentligheden. Ja, så har jeg taget en anden gut med, som jeg synes er sjov i den her, og god. Lars Kvartrup, han er sociolog, og han har skrevet en bog, som jeg synes er mere spændende og bedre, end hvad mange teologer har skrevet. Virkelig inspirerende. Bortset fra overskriften altså. Det er helt håbløst. Den hedder Paradoxhåndtering og ritualproduktion. Og det er der simpelthen, og når man kender indholdet, så passer den fuldstændig perfekt. Men man kan ikke sige, at man tror, at man skal lave en bestseller med sådan en overskrift her. Det er en replik til forholdet mellem tro og viden blandt andet. Man starter simpelthen bogen med, og det er de to spørgsmål, man har. Kan et moderne menneske tro på Gud? Og hvis det kan det så gå i kirke og få givet sprog til sin tro? Det er de to spørgsmål, han er optaget af. Og det synes jeg, han giver nogle fine forklaringer på. Jeg har 3 slides her med den gode Lars Kvartrup. Og det er sådan, den første her, det er hele det der med tro, viden. Hvad kan man tro, når nu at vi ved så meget, og videnskaben fylder så meget? Der deler han den menneskelige erkendelse og viden op i 3 ting. Der er ting, vi ved med sikkerhed. For eksempel, at jorden er rund. Der er ting, som vi endnu ikke ved. Det er behandling af kræft, det er CO2, hvordan får vi løst det? Det ved vi endnu ikke. Og så det vi ikke kan vide. Så det giver mening, fordi samtidig har der været den der fra kirkelig hold, man siger, videnskaben tager mere og mere, vi ved mere og mere, der bliver mindre og mindre plads til religion og kristendom. Hvor han går op med det og siger, der er noget, vi ved med sikkerhed, der er noget, vi endnu ikke ved, og så er der noget, vi ikke kan vide. Hvad er meningen med, at vi er her? Og det er det, religion kan og skal svare på. Ja, det synes jeg bare er en god opstilling, han laver. Så i forhold til kirke og samfund, så siger han, jamen vi lever i en tid, hvor der er værdikaos, så der er ikke noget centrum. Og religion har ikke sådan længere almen gyldighed inde i sit eget lille rum, hvor man kan sige, sådan og sådan er der, og heller ikke autoritet i hele samfundet. Så det betyder, at kirken skal blande sig i et moderne samfund, og i al den multikulturalitet, der er. Men bland jer, sige til og fra. Og så skal kirken hjælpe til håndtering af tilværelsens paradoksalitet. Han er meget optaget af, at der er mange paradokser i vores tilværelser, og det kender vi alle sammen, og det skal kirken hjælpe med en håndtering af. Så det hedder livsfortolkning, det hedder ritualisering. Og så meget præcis, synes jeg, han siger det, at tidligere, der skulle kirken levere sikkerhed. Nu, der skal kirken hjælpe til at håndtere usikkerheden. Og det vil sige, i form af at prøve at skabe mening. Kirken skal
ikke levere sikkerheden, den skal hjælpe det moderne menneske til at håndtere usikkerheden. Ja. Og ham abonnerer jeg relativt meget på, fordi ritualet er for mig vigtigt og stærkt. I det ritualet gives vi rum og plads til, der kan være plads både til det kaotiske og til det allerstørste. Og så kan ting godt hænge sammen, selvom de ikke kan hænge sammen ude i verden, ude i en logisk, normal tænkning. Nå, og det sidste, den gode Qvortrup siger, det er, at kristendommen er paradoks og modsætning, og Jesus Kristus er både Gud og menneske, det har vi snakket om tidligere, den der dobbelthed er både Gud og menneske, og så kalder han ham paradoksfiguren, eller dobbeltgængeren, der hører til både i vores verden og i den himmelske. Og Jesus Kristus er den ultimative grænsegænger. Jeg synes også, at et spændende ord at se Jesus som grænsegænger mellem to verdener, og gennem tro kan vi overskride den grænse. Nå, det er Qvortrups bud på nogle formuleringer, der på nogen sæt kan reflektere en moderne virkelighed. Så her bare et billede, og det er endda et svensk billede, ikke? Og det er for at illustrere, hvad folkekirkens aktuelle situation er allerskarpest, tror jeg. Den ene mor siger, jeg har ikke ladet Karl døbe, han skal selv vælge sin tro, når han bliver stor. Og den anden mor siger så, jeg taler aldrig med Anna, hun skal selv vælge sit sprog, når hun bliver voksen. Og det er selvfølgelig en replik lige ind i midt i det, at den største krise for folkekirken aktuelt, det er hele dåbsspørgsmålet. Og specielt coronatiden her har jo sænket dåbstallene gevaldigt. Og specielt i Københavnsområdet her, der er kirken udfordret på, at folk ikke bliver døbt i omfang som tidligere. Så det vil nu og fremover også være det. Altså på den ene side set står det individets helt egen og rigtige tro, og derfor skal jeg som forælder ikke tage nogen beslutning. Det skal man selv vælge, når man bliver voksen. Den anden, giver man ikke noget dannelse? Altså, man kan se religion som dannelse, og derfor at man giver et religiøst sprog til sit barn, det er en del af en god og ordentlig opvækst. Ellers så er folkekirkens helt aktuelle diskussion lige nu, hvis man kigger i Kristi Dagblad, så er den diskussion om alle bliver frelst, eller det er kun nogen, der bliver frelst, og resten ryger i helvede. Der er også en aktuel diskussion om hele liturgispørgsmål. Skal vi have en ny liturgi i folkekirken, eller skal vi ikke? Og så ellers, hvis vi kigger lidt større spænd, så er det, og det hænger lidt sammen med dåbstallen, men så er det jo klart, at den udfordring, der er fra ateistisk selskab og sekularisme af forskellige art, som siger, nu er der er så mange institutioner, så meget sprog i det danske samfund. Vi orker ikke mere kristendom. Lad os blive fri fra det. Jeg havde fornøjelsen her for nogle år siden at være 3 måneder i USA, og der har jeg aldrig haft så stor forståelse for ateisterne, fordi jeg synes, alt blev fedtet ind i kristendom på en måde, som man næsten kunne få fornemmelsen af, nu bliver det for meget. Ja. Sådan er folkekirkens aktuelle situation, tror jeg. Og så har jeg taget det slide med her, det havde jeg altså også med sidste gang, men det er mit bud på en ting, som jeg tror også er for mange i dag er sådan en anstødsten, hedder det vel. Men det er Gud er almægtig og alkærlig, og hvordan hænger det sammen? Og jeg siger der, at den almægtige Gud har heldigvis ikke magt over tyngdeloven, Folketinget eller togdriften. Altså, hvordan kan vi bekende en almægtig Gud i en verden, hvor han åbenlyst ikke har magt over alt? Og her nu har han ikke magt over det hele, men han vil det også godt. Og så er vi nødt til at omdefinere magt. Gud kan ikke lige stoppe en bil, der kommer farende, eller et tog, der kommer farende, eller sådan nogle ting. Men han har magt som Gud, nemlig ved det, at han kan give håb og input og perspektiv på det liv, vi lever her. Han kan tilgive synd, og han giver mig et håb, når livets gjorde bliver for kort. De 3 ting, det er okay for mig. I den forstand kan jeg godt gå ind i kirken og bekende den almægtige Gud. Men det er en anden almagtsforståelse, end vi havde tidligere, hvor man troede, at Gud havde styr på alt. Og det ved vi jo godt, i hvert fald efter 1. verdenskrig, hvor mødrene rundt i Europa græd, mens sønnerne slog hinanden ihjel, at Gud har ikke magt på det, over det hele. Mit bud er så også, og så vender lidt tilbage til det med Bibelen, altså hvis vi skal kigge bagom og se, hvad er det kristendommen sådan særligt kan sige ind, også i den her tid, hvor vi har levet
1600 et eller andet år efter år 312, hvor kristendom ligesom kom på magthavernes side. Så skal vi, så synes de mest spændende briller at læse Nyt Testamente ud fra, det er at se, hvad er det Jesus gør, hvor han, og det er for mig den røde tråd, hvor han systematisk bryder nogle grænser, nogle sociale grænser, nogle holdningsmæssige grænser, noget der var uforventeligt. Og jeg nævner bare lige 6 stykker her, tror jeg. Besættelsesmagten Zacchaeus, han er toller, han besættelsesmagtens toller, ja, han skal hive penge ud af folk. Og så kommer Jesus, der er jøder, og kommer forbi ham, han sidder oppe i et træ, vil han gerne se ham, så siger han, hey, kom ned, jeg vil spise sammen med dig. Underforstået, jeg vil have fællesskab sammen med dig. Inviterer fjendens lakaj indenfor. Det er godt nok et brud på etnicitetsgrænser og nationale grænser. Eller der, hvor de spørger mig, hvordan er det, man skal opføre sig ordentligt, så fortæller han dem historien om den barmhjertige samaritaner. Og samaritaneren er virkelig polak, tyrker, perker, eller hvad vi vil kalde, at nogen vi bare ser ned på i dag, nogen der ikke er inde i det gode selskab. Og så sætter han ham samaritaneren frem som rollemodel for, hvordan man som menneske skal opføre sig. Det er vildt provokerende. Hyrderne, som er de første vidner til, at Gud tog sandaler på fødderne, var ikke på den tid værdige, var ikke troværdige til at i forhold til at sige sandheden om en sag i en retssag eller lignende. Og det er dem, der bliver sendt som de første vidner. Tilsvarende kvinderne efter påskedag, de er de første hovedvidner på, at det mest vilde er sket. Og de er ikke engang, har ikke status i det samfund, de har ikke magt, de er ikke troværdige. Og så dem, der bliver sendt. Eller børn, som bliver sat som rollemodel. Hvis man bliver som barn, kan du slet ikke komme ind i Guds rige. Hvad var børn på? I dag er børnene dem, vi alle står og falder på knæ for, de bestemmer det hele. Sådan var det ikke dengang. Der var de ikke mennesker, de var på vej til at blive mennesker, men de var ikke mennesker endnu. Og så dem, han sætter ind som rollemodel. Altså hvis vi læser de tekster her, og forstår dem i den kontekst, og ikke i vores egen, så kan vi se, hvilken, synes jeg, systematik, der ligger i, hvordan han træder ud over nogle forventelige grænser i den kontekst, han selv er i. Han sidder til bords med og er venner med toldere og syndere. Og det tager han til som sin egen identitet, og bliver korsfæstet for det. Han vasker disciplenes fødder, ham der var den store mester, han bliver tjener for dem. Altså bare lige for at sige, det synes jeg er den mest klare røde tråd i Nye Testamente, at kristendom bryder al konvention, al formalitet, ikke nødvendigvis formalitet, men han bryder det gode selskabs afklarede og veldefinerede normer og regler. Og det er sådan meget min egen position, at man må altid huske at stille kritiske spørgsmål til en kristendom, der er ved at blive for pæn, eller af de pæne menneskers religiøse fernis, eller en kristendom, der passer for godt ind i et samfund, i en kultur, en kristendom, der er for tilpasset. Hvis en kristendom er blevet for meget de velbjerges religiøse og moralske blåstempling, så må vi finde det kritiske blik frem. Kristendom har altid et kritisk spørgsmål til os og til mig, når jeg er i gang med at blive for selvfed og for selvfrelst og for selvretfærdig og selvgod, fordi jeg tror, at jeg lige er på den rigtige side af stregen. Eller det kunne være, når jeg tror, at jeg lige er færdig med en sag, så er der altid mere at sige. Det er sådan mit personlige land. Nå ja, og så har jeg tænkt, altså hvis man vil være muslim, og så skal I vide, at så kan man gå ind og google, fordi så kan man finde en muslimsk startpakke. Og sådan en muslimsk startpakke engang kostede 475 kroner. Og der var 3 ting i den. Hvad var der? Der var en koran, og et bedetæppe, og så var der et kompas, så man ved, hvor Mekka er henne, og man skal bede i retning af. Nu er vi inde og google igen, og der var normalprisen på det, jeg fandt nu, det var 503 kroner. Men der er aktuelt tilbud, så man kan spare 143 kroner lige nu. Og til gengæld, så får man også en halal Haribo-pose med slik med. Nå, det var bare lidt forbrugerbonus-info. Men ideen er jo god, det der med sådan en muslims startpakke. Så er der noget konkret bedetæppe og sådan ting. Og så har jeg tænkt på, hvad har vi i kristendommen? Og derfor har jeg lavet sådan en kristen startpakke her.
og tænkte, hvordan skal sådan en kristen startpakke tage ud? Og det er faktisk nogle år siden, jeg lavede den. Der flåede jeg en gammel salmebog, der er en masse der salmerklister på her og sådan ting. Men så har jeg foran, der er fadervor, og så er der en velsignelse, og så er der trosbekendelsen, og så er der et kors her, og heroppe, der er sådan en fisk. Ikke bare fordi jeg er lystfisker, men også fordi, at fisken ligesom er kristendomstegn, ikke? Og så kan man se, hvad har jeg stoppet i min kristne startpakke? Og det til overvejelse, hvad kan man stoppe i den? Jeg har stoppet den nye aftale i. Det er sådan en populær udgave af det nye testamente. Den nye aftale, jeps, den skal vi have. Så har jeg, ud fra det, at først, så har jeg 3 vandballoner. Og det er fordi, de hver repræsenterer lige sådan en håndfuld vand, ikke sandt? 3 håndfulde vand, og man er døbt, og så er tilværelsen helt ny. Ja. Og så skal vi selvfølgelig også have nadver, fordi nadver er meget, meget vigtigt. Og der har jeg tænkt lang tid på, skulle det være en rødvin, eller skulle det være en hvidvin? Og jeg tror egentlig, Gud er ligeglad meget. Så kan man vælge en rosé. Det her det er en lille rødvin. Og så er der Marie Kiks. Og jeg synes, de er træls, de der, nogen man får op i ganen. De ser altid fast. Så jeg har taget nogle med chokolade. For det må godt være lidt fest, når man går til madvar. Ikke? Og så det sidste, der er her i min kristne startpakke, der er jo de der jokerkort, jeg havde med sidste gang. Ikke? For det første, de 4 ting, vi får sagt, når vi går til nadver. Knæl. Bum, bum. Hold din kæft. Du er ikke på. Der er en anden, der er på. Nu skal du høre efter. Og det, du skal høre efter, det er, at du er tilgivet. Og på det grundlag skal du leve resten af dit liv fornyet og frit. Det var det. Så altså 4 jokerkort, Marie Kiks, en lille rødvin, 3 vandballoner og den nye aftale. Og så lidt velsignelse og trosbekendelse og fader vores strøget rundt omkring. Det er mit bud på en kristen startpakke. Og bare som en idé til, at man kan lave sin egen, som man vil. Ja, så lovede jeg også på et tidspunkt, at vi skulle gå i gang, den her gang nå sådan en trostest. Og det ved jeg ikke, om det er en trostest. Men sådan fra 1 til 10, ikke? Og det har jeg lavet 2 slide her på det. Fordi der er sådan nogle continuum. Og der er ikke noget, der er rigtigt eller forkert, men man kan godt sige, mellem tro og gerninger, hvor ligger jeg så? Drejer det sig kun om tro? Skidt være med gerninger. Eller drejer det sig om gerninger? Så kan man give sig selv nogle point der. Jeg tror, jeg lige sætter den 4 på den. Kan vi krydse af. Så er der noget, der hedder Bibel og kirke. Altså Luthers tænkning om, det er Bibelen først, og kirken overruler det. Så nu skal vi skal være lutheraner, så det bliver nok også et 4-tal. Ja. Har man et billede af, at Gud er sådan en fremmed, majestætisk Gud, eller er han sådan en meget nær personlig Gud? Der tror jeg måske, jeg er på en 3'er. Og I skal bare være uenige med mig og sætte den et helt andet sted. Har jeg en subjektivitet eller en objektivitet? Er det min tro, der er afgørende, eller er det Gud, der giver troen? Der er jeg på 9'er, tror jeg. Er min kristendoms oplevelse det, at det er primært sådan en oplevelsesting, eller er det sådan mere en erkendelsesmæssig, intellektuel sag? Der er jeg nok sådan forbenet 7-8 stykker, tror jeg. Måske. Nå, jeg fortsætter lidt. Har jeg et billede af kirken som sådan noget lavkirkeligt, noget af det der, jeg bedst kan lide, hvor der er spontanitet, og vi gør lige det der, eller er jeg sådan en rigid ritualist? Og der er jeg nok over lidt det rigide, 8-9 stykker. Er man til aktivisme eller traditionalisme? Altså en mere synlig kirke eller en usynlig kirke? 4. Jeg sætter bare nogle tal på, for så er det lidt at forholde jer til. Er det samfundsengagement, der er afgørende, eller er det Jesu genkomst og evigheden, vi skal kigge på? 3. Og så er den nummer 2, der den her kun sat på, fordi hvis man vil, det er jo altså virkelig bare en god scorereplik. Altså måske i hvert fald i teolog bare, eller sådan et eller andet. Altså er du mest til præsentisk eskatologi eller futurisk eskatologi? Eskatologi betyder noget, det sidste, det vigtigste, det afgørende. Og er det det, der er lige nu, eller det, der ligger fremover? Præsentisk, det er nu, futurisk fremtid. Så hvis nu man siger, jeg er nu lidt mere til præsentisk eskatologi, og det er jeg i høj grad, fordi Guds rige er allerede kommet nær, sagde han.
Og så tror vi, at det kommer endnu en gang i klar blik. Hvis man synger sådan nogle amerikanske negro spirituals, fordi man gik i marken og var slave, ikke sandt? Hvor livet her virkelig føltes som et helvede på jord, så er det klart, man er nødt til at have noget futurisk og fremtidigt at håbe på. Er det med kristendom primært sådan kultur, værdier, en værditing, eller er det en mere trosting? Der er jeg over på 8 stykker, ikke? Nå, det er bare et bud på at teste sin tro. Så har jeg fået en anden lille sjov ting. Det er sådan en flowchart for choosing your religion. Og så det første, der blev spurgt efter, mange guder vil du tilbede? Og så den første tons af den, eller der omkring, altså vil du have en helt stor mængde. Og den i midten, det er kun én, og den til højre, det er ingen. Og den kan man så løbe lidt igen, og synes, det er bare sådan lidt sjovt, ikke? Tag lige den der only one. How do you feel about bacon? Så testsvaret. I love bacon. Så ryger man lige ned i at være en naturlig irriterende person. Er du det? En naturlig irriterende person? Nej, det er jeg ikke. Okay, men så er du en almindelig kedelig kristen. Og så lander man som kristen ned i den der. Nå, men bare for at sige, sådan kan man jo ikke lige bare fremskrive tingene, men det er bare et sjovt bud på det. Vi er tæt på at nå til, hvad jeg vil sige i dag, men jeg har jo den her, at hvis ikke man, og så videre, så må man prøve at sige det lidt simpelt. Og det her, det var en opsamling af nogle one-liners, de ikke alle sammen refererer til noget, jeg tidligere var inde på. Men man kunne måske godt formulere kristendommen som, tag dig sammen, men tag ikke det hele på dig. Altså det er den der spænding, synes jeg, der ligger. Tag dig sammen, du har fået et liv, gør det ansvarligt, så godt du kan, men du skal ikke tage det hele på dig, som mange unge i dag måtte have en tendens til. Kristendom drejer sig ikke om at lære udenad, men om at leve derudad med ånden, skråstreg, det ånd og vind er det samme, men med vinden i ryggen. Det synes jeg er sådan et godt billede. At tage billedet af, at du lever derudad med vinden, Helligånden i ryggen. Mm? Og så det her, det er bare sådan en lille forsøg på at, jeg ved ikke retfærdiggøre, hvorfor der er teologer til i verden. Men hvis teologer kan bruges til noget, så må det være, at de kan sige, at opstandelsen er vigtigere end sædelighedsmoral fra 2. Mosebog. Og dermed sagt, at alt er ikke lige vigtigt og gyldigt i Bibelen. Meget er der sagt om Gud, men smålig er han ikke. Det er der, jeg er nået til. Han er god, og han er stor. Evangeliets kerne er en lang invitation på tværs af alt. Lad bare stå. Det glade budskab er, at det, der så ud som en begravelse, blev til en opstandelsesfest, og at festen stadig er i gang. Og det er det eneste, jeg lige har streget under. At festen stadigvæk er i gang. Det er lige her, vi sidder på Amager denne 24. februar 2001. Og så for lige at slutte et helt andet, og måske mærkeligt sted, men ved Bidens indsættelse var der jo hende her, den gode Amanda Gorman, som sluttede sit digt med: The new dawn blooms as we free it, and there's always light, og så har jeg tilføjet, and faith. If only we are brave enough to see it. If only we are brave enough to be it. Yes, det var det for i aften. Første halvleg for i aften. Tak. Tak, Jørgen. Og ja, vi holder en lille pause om et øjeblik, bare nogle få minutter. Men en opfordring til, stil jeres spørgsmål på Facebook. Nogen har allerede været lidt i gang derinde. Eller gå ind på whereby.com/YMCA Amager. Det er sådan en online videotjeneste, hvor man ikke skal have nogen programmer eller være logget ind, men kan bare gå ind på en hjemmeside, og så sidder vi her og kan lukke dig ind, sådan, så vi faktisk kan få en samtale i gang også og få stillet spørgsmål. Så hvis du har et eller andet, eller synes, der er en eller anden ting, der er svært lige at formulere på tekst, eller så gå ind på Whereby, og så prøver vi at få spørgsmålet igennem på den måde. Facebook, Whereby, 2 minutters pause, 3 måske, og så er vi tilbage om lidt igen.
Velkommen tilbage. Hvis nogen af jer lige skal have rendt ind til computeren med kaffen. Det er jo ikke os alle sammen, som Christian han gjorde opmærksom på i kommentarfeltet, der jo sidder på Amager, som Jørgen fik sagt. Nogle af jer sidder jo i Jylland eller andre steder. Men det føles næsten, som om vi er her sammen. Eller i hvert fald har vi Jørgen her, og I har spørgsmålene. Og det er det, der er planen i den sidste del her, at I kan stille et spørgsmål i kommentarfeltet, eller gå ind på Whereby. Og i virkeligheden skal jeg måske faktisk lige... Nu låser jeg lige rummet, fordi vi har den første, der er klar med spørgsmål derinde. Så hvis den næste kommer ind, så kommer I lige til et venteværelse derinde, hvor I så kan banke på. Så kan jeg se, at I er klar derinde. Christine og Philip sidder også her bagved, hernede. Og så jeg tror, vi er klar lavet med spørgsmål her. Og jeg kan tage det første lige fra Maria, som også har været en af vores spørgere tidligere. Maria Hove, der spørger, Jørgen, tror du, vi går mod amerikanske tilstande med hensyn til det her med at fedte Gud ind i alting? Du nævnte det her med, at du har rejst rundt i USA, og det var måske en af de skræmmende ting, du kunne se, at der er i hvert fald noget, hvor du næsten kunne misunde ateisterne, eller i hvert fald, hvor vi har brug for ateisternes tilgang, hvis det var der, vi endte. Tror du, at vi er der, eller vi går den vej? Jeg vil ikke sige, at jeg misundte ateisterne, men jeg vil sige, at jeg fik en forståelse for den, når trykket bliver så stort. Det seneste er, at tallene i USA faktisk de seneste år går ret meget i retning af, at der er færre, der identificerer sig med kristendom. Så jeg ser slet ikke billedet for mig, at det bliver mere intenst i USA, men det er jo skræmmende, hvordan kristendom bliver brugt og misbrugt i den politiske verden derover. Jeg tror ikke, vi går i retning af amerikansk tilstand. Dertil er vi simpelthen... Dertil er religionskritikken, eller i det hele taget kritisk tænkning i Danmark, hvor at vi i anden klasse alle sammen bliver bedt om kritisk at kigge på reklamer og hvad de gør ved og sådan ting. Altså den kritiske tænkning i folkeskolen er vanvittigt vigtig, tror jeg, for hele vores måde at tænke på. Og det er ikke for, at det så skal, fordi at det er et mål, at der er færre, der går i kirke, slet tværtimod. Men det er bare vigtigt, at der altid er en kritisk tænkning i et hvert samfund. Herunder også en religionskritik og en kritik af kirken er med til at skærpe kirken. Og ikke mindst den interne kirkekritik er jo enormt vigtig. Opgaven er jo at prædike evangeliet sandt og purt, som det står for alle præster. Og der skal man jo så ikke være bundet af alle mulige hensyn til det ene og det andet og det tredje. Altså jeg kan huske, vi rejste rundt og var inde i kirker i USA, hvor vi nu var nået til hver søndag. Og jeg kan huske et sted, hvor vi kom ind i en kirke, hvor der ikke var ret mange, og så kom vi som familie ind, sådan en ung familie, det er 20 år siden, så kom vi ind og med små børn og så videre. Og lige da vi kom ind, så var bare præsten deroppe, jeg kunne bare se, hun smilte. Fedt nok, nu er der bare nye kunder i butikken til at betale min løn. Ikke? Og derfor blev vi jo selvfølgelig budt velkommen og skulle sige alt, hvor vi kom fra. Man kunne bare se på dem, da vi sagde, om vi er bare lige fra Danmark, og vi er bare lige kommet forbi jer i dag. Så faldt hun næsten sammen. Altså, den frihed, der er i folkekirken ved, at det ikke er sådan en bruger-forbrugsting, men at man kan komme frit, det er der meget frihed i. Så er der sådan nogle negative sider ved det. Den kan vi tage til et andet spørgsmål. Ja. Jeg tror lige, vi prøver at gå over på vores... Nu skal vi se, om vi kan få det tekniske til at virke her igen. Sidste gang, der var det jo Philip, der var med op fra salen ovenpå. Den her gang, så er vi lidt længere. Vi er stadigvæk på Amager. Men jeg kan se, jeg har simpelthen jeg har allerede lige det første tekniske problem her. Det er ærgerligt, fordi teknikken er jo 80%. Det er jo det. Jeg tror lige, mens vi lader lige Mikkel hænge, og så tager vi lige i stedet for et spørgsmål fra Katrine. Katrine og Thea, de har haft spurgt før. Jeg ved ikke, om du kan huske dem fra tidligere. Og der er et lidt længere spørgsmål her, som jeg lige vil læse. Hej Jørgen og company. Katrine og Thea her. Vi er med igen. Vi har et spørgsmål. Når vi møder folk, der ikke er kristne, og vi forklarer, at vi er det typisk kritiske spørgsmål, at hvordan kan der være en Gud, når der er så meget ondt i verden? Du er også lidt inde på det til at starte med. Har du en god one-liner til det?
Altså, hvad kan man svare tilbage? Det kan nemlig godt være lidt flyvsk at sige, kend din tro, for det gør de jo ikke, eller ja. Det er jo et kæmpe stort spørgsmål, og en, tror jeg, klassisk indvending, selvfølgelig, og det er en helt fair indvending. Hvordan hænger det sammen? En af mine gamle undervisere, Niels Henrik Gregersen, formulerede det på den måde med et Beatles-citat, at det Gud gjorde ved skabelsens morgen, det var, at han sagde, let it be, altså lad det ske, og så bliver det til. Men også lad it be, lad det udvikle sig, hvorhen det vil. Og der kan man sige, det er lidt der imellem, så har det udviklet sig med stor tilfældighed, denne her verden. Og et eller andet, og nu er det bedre lyd, et eller andet sted kommer den der kære slange jo så ind i billedet, og det er jo billedet på, hvor har vi det onde fra? Det ved vi ikke. Det kan vi aldrig komme bag om at få et svar på. Men hvis vi havde en verden, altså det billede, der ligger i, at hvorfor har Gud ikke udryddet alt det onde, bygger jo på en forudsætning om, at Gud skulle allerede nu gribe fuldstændig og aldeles ind i vores verden og udrydde alt. Og det er det, som Niels Henrik Gregersen der forsøger at give et billede af. Nej, han har skabt det og sat det i gang, og så er det kun udviklet sig hvorhen, og i den udvikling er det onde kommet ind i vores tilværelse som en grundeksistens vilkår for os. Vi tror så, at Gud ikke bare har sat det i gang, men at han med sin søn har gået ind i den her menneskelige historie, og på et tidspunkt vil, kan man sige, trække det hele tilbage igen og sige, nu sørger jeg for, at alt bliver godt igen. Og i den mellemperiode lever vi med muligheden for at lade os inspirere af den kristne opstandelse og leve vores liv i det lys. Ja, altså, så det afhænger af Gudsbilledet. Man kan godt have det Gudsbilledet, Gud skulle udrette alt, og så var det jo paradisisk. For mig er det et eksistensvilkår, at tilværelsen er med både godt og ondt, og med os givet de muligheder, at vi både har potentialer for at søge det gode, men at vi alle sammen også kan blive demoniseret af det onde. Der er ingen af os, der er helgener. Så one-lineren, Jørgen, altså når man... Det er også altså one-liner på Gud og ondskab. Ja. Det er et livsvilkår for os, og det er det, om vi er kristne eller ej, og så hellere tale ærligt og ordentligt om det, og prøve at give nogle svar, der er troværdige. Også der, hvor vores forklaringer slipper op. For man kan sige, indtil Første Verdenskrig, nu siger vi lidt firkantet, hvor man troede på, at Gud havde det hele vores liv i sin hånd på en måde, så han løste alle problemer, og det opdagede vi som markant ved, at det gjorde han ikke, fordi de slog hinanden ihjel i skyttegravene. Og der blev der virkelig krise, fordi man havde billeder af, at Gud løser alt på en god måde til sidst. Der krakelerede det billede af den der almagts Gud, der har styr på det hele og vil være god. Og siden da har vi jo, synes jeg, været nødt til at prøve at tale ærligt og redeligt om, at her er et slip, vi ikke forstår, men det er et grundvilkår. Og så er spørgsmålet selvfølgelig, jeg har en lang personlig historie omkring, men det er sådan set lige meget i den her sammenhæng, men faktisk, altså, hvis Gud skulle, altså hvis man står i valget mellem, om Gud er alkærlig eller almægtig, så vælger jeg det Guds billede, at han er alkærlig, altså at han vil det godt, men der er ting, han ikke kan. For ellers skulle jeg leve med en Gud, der samtidig var god og samtidig ond, og så vil han være utroværdig for mig. Nå. Man kan jo stille opfølgende spørgsmål i kommentarfeltet, hvis det er. Eller gå ind på Whereby. Nu tror jeg har fået det til at virke, så lad os tage det næste spørgsmål. Jeg prøver lige at se her. Der var Mikkel. Nu kan vi i hvert fald se ham. Så må vi lige se Mikkel. Og hej, du kan vinke. Jeg tror også, Jørgen kan se dig. Ja. Yes. Nu må vi lige se, om vi kan få lyd på. Der er også Mikkel. Prøv. Der er ekko. Hvad gør vi lige her? Jeg skal have mikrofonen slået fra. Her. Måske. Mikkel, du sidder ikke og har åbent Facebook eller sådan noget ved siden af, vel? Nej.
Nå. Ej, det gik så godt sidste gang. Skal jeg lige se, hvad sker der her? Nu skal jeg lige se lyd ud. 1. Hvor går den ind der? Så går lyden ud der. Vi vil have Mikkel ind. Ja, præcis. Lydsettings. Sorry. Logitech Streamcam mikrofon. Nej, det er noget på. Eksterne hovedtelefoner. Ud. Så lyden kommer ud her. Det. Prøv du at sige noget, Mikkel, så kan vi bare skrue op for bare skrue op for dig, når du siger noget, og jeg holder mund. Mikkel. Vi kan ikke høre ham. Øj! Det var simpelthen den forkerte slider. Du har sagt noget, Mikkel, så kan... Det var den forkerte slider. Så bare skrue op for dig, når du siger noget, og jeg holder mund. 1, 2, 3. Mikkel. Aha, men det er fordi, vi har Facebook kørende her i baggrunden. Så stopper jeg lige sådan der. Mikkel, nu tror jeg, vi har fået lyden til at vi... Yes. Altså, I må indrømme, at det er gået relativt gnidningsfrit de andre gange, så vi skal have lidt bump på vejen her. Så Mikkel, du er på. Du har et spørgsmål til Jørgen. Jeg har et spørgsmål, og Jørgen, tak for det her oplæg, som altid en fornøjelse. Mit primære spørgsmål, jeg har flere, men lad mig bare tage et, som handler om det med kulturkristendom. Altså det ord plejer jeg egentlig at tænke anderledes. Altså du siger, det bliver sådan noget nationalkristendom, når man siger, det er bare den kristne kultur, som har en eller anden betydning for os som nation, og det er du ikke så vild med. Og det kan jeg sådan set godt forstå, men ordet kulturkristendom forstår jeg lige så meget som det der med, at man har kristendommen til sig som noget, der ikke er en meget eksplicit eller stor tro, tydelig tro, men er sådan noget, der ligger som sådan en del af den måde, man er på bare. Altså det vil sige, det er noget, der er man får sine børn døbt, man bliver konfirmeret, man bliver viet, man begraves, og det er der jo stadig mange, der har det sådan, uden at have en masse ord for, hvad det betyder. Og det synes jeg er ret væsentligt og vigtigt at fastholde det som en ting. Altså det vil sige, så kan man ikke sige så meget, som du har gjort nu her, omkring hvad kristendom er, men man har det som sådan en grundrytme i ens tilværelse, og det kan der sådan set være noget stærkt og fornuftigt i. Så viser sproget sig, og man får sproget lagt til i kirken, når man har brug for det, ved de der store overgange. Amen til alt, hvad du har sagt, Mikkel, og tak fordi du giver den nuancering. Jeg tror nok, billedet af Pia Kjærsgaard løb af med mig. Forstået på den måde, at kulturkristendom er noget meget grundlæggende, der ligger, akkurat som du siger, en grundrytme for de fleste danskere. Og det er jo, og det vil jeg meget gerne understrege, super, super godt, og hele den indlejrethed. Jeg tror bare, og så det fik jeg ikke understreget nok, men så ser jeg bare, at den nationalkonservative kristendomsforståelse har, hvad kan man sige, taget den grundrytme hos mange danskere og formået at artikulere den meget og komme til at udgøre en alt for synlig og stor del af det, man kunne kalde det der kulturkristne. Og det har man gjort i typisk jo et opgør, og det var meget belejligt, fordi islam kom. Så det er sådan islam over for danskhed, jo nogle meget asymmetriske størrelser, umiddelbart skulle man mene, hvis ikke man har det til den indgangsvinkel, at man skal være dansker for at være kristen, eller kristen for at være dansker. Så tak, Mikkel, jeg er 100% enig. Tak fordi du lavede den nuancering. Er der flere spørgsmål, nuancering og supplerende? Jamen, jeg synes det egentlig, når vi har Mikkel på her, og nu har du siddet og lyttet med, jeg ved ikke, var du med på det hele, Mikkel? Ja, i dag undervejs. Ja, ikke med de andre.
Nej, men så du har jo stadigvæk, og jeg kunne se, du kommenterede blandt andet på, at der var det kan vi jo lige få rettet her for liveskærm. Vi har en bog, som Jørgen viste frem, som ikke er fra Bibelselskabet, som Jørgen fik sagt, men som er udgivet på Eksistensen. Eksistensen. Naturligvis reklametid til Eksistensen. Hvor Mikkel sidder i bestyrelsen. Nå ja. Ja. Men var der andre ting, altså var der noget, du også bare lige for at sætte snakken i gang her, Mikkel, som du greb fat i, eller som du tænkte, det her var nogle refleksioner ellers? Jamen, jeg synes, den sidste af dine afsluttende one-liners, den tror jeg virkelig er vigtig og væsentlig, og det kan nærmest ikke siges nok, og med skarpe nok ord, det her med at ligesom tage dig sammen, men tage ikke det hele på dig, det tror jeg er det helt rigtige budskab. Også fordi det er virkelig den der sådan... Jamen altså, at man er nødt til at have begge dele med, for ikke at ende i to yderpunkter, som hver især er problematiske. Altså, det ene yderpunkt, som siger, jamen det er lige meget, hvad det er tilværelsen. Det vil sige, der er ikke nogen retning, og der er ikke noget, der vil noget med dig. Men den anden yderpunkt er lige så slem i moralismen, altså i den der tanke om, at det hele afhænger af, hvad det er, jeg foretager mig. Der er det vigtigt at finde ord, der ligger derimellem. Jeg synes, det er en fin måde at sige det på, som du siger der. Alt, hvad du kan komme med af one-liners i den retning, dem har vi alle sammen brug for, fordi når vi skal ud og holde foredrag, eller bare til vores eget sådan, liv. Så det sætter jeg stå på. Skulle jeg bidrage med en one-liner lidt i samme kategori, så tror jeg har måske nævnt den før. Altså det er den der med, at altså, Gud kræver alt, og Gud tilgiver alt. Og det er inden for den ramme, at vi lever også et kristent paradoksalt liv. For det giver ingen mening, hvis Gud kun kræver alt. Hvis vi er over at have det gudsbillede. Og hvis det er den Gud, der bare tilgiver alt, så bliver det også ligegyldigt, som du siger. Der er en kommentar, det er bare lige en lille kommentar på Facebook, også til noget af det, vi har snakket om med det her med almagt, hvor Christian skriver, i mit gudsbillede har Gud al magt på alle måder, inklusiv revision af tyngdeloven og DSB's rettigheder, men jeg tror, han elsker os så meget, at han ikke vil bøje vores frie vilje og fysikernes spilleregler før dommedag. Så man kan sige i hvert fald lidt en anden vinkel på det. Det er ikke fordi, du behøver, det er jo også bare en kommentar måske. Ja, og det er jo fair nok. I dag har jeg prøvet at træde noget mere frem som person og sige, hvor jeg lidt ligger. Og det er jo fair, at vi har forskellige syn på det. I mit billede er det bare væsentligt, at vi... fordi det tror jeg, det er nødvendigt, at vi taler ærligt om de modsætninger og paradokser, og det vi ikke kan svare på, det tror jeg er ekstremt vigtigt for at for at kristendom kan være meningsskabende for det moderne menneske, der jo er selvtænkende og kritisk tænkende. Og jeg synes, det er jo, du ikke er Christian, så kunne vi snakke om, men jeg synes, det bliver lidt en absurditet og en teoretisering, hvis ikke, fordi der er ting i min tilværelse, hvor jeg bare må råbe, han har sagt, hvor fanden er du Gud? Fordi lige nu er det, der gør allermest ondt i mit liv, der er til stede. Og hvis ikke Gud er til stede der, så er det en lidt teoretisk størrelse for mig at sige, at han har al magt. Og det er vel det nemlig, at det er meget baseret på personlige erfaringer, det her også, eller hvad? Eller Ja, men det er for lige at gøre det en lille bit smule personligt, men de oplevelser sidder vi jo alle sammen med, og dermed er det en eksistentielt problemstilling. Og der tror jeg ikke, der ikke er nogen mennesker, der lever et ærligt liv, der ikke kan sige, hold da fast, hvor var Gud fraværende der. Og der bliver en klassisk almagtstanke for mig en naivitet, som ikke giver svar på den erfaring af, at Gud var fraværende. Men jeg har ikke brug for en Gud, der griber ind i det DSB-tog, som i øvrigt kørte min søster ihjel, da hun var 1,5 år. Det kan jeg godt leve med, at jeg aldrig har set min søster, at Gud ikke stoppede det DSB-tog. Fordi jeg har et billede af, at han var imod det. Han havde bare ikke magt til at gribe ind. Og det er fint nok. Så har jeg stadigvæk et troværdigt billede af Gud. Men at sige, at den ene dag kører han min søster ihjel, og den anden dag redder han mit liv, det giver ikke rigtig mening. Så det er derfor. Ja. Super, jeg var lige ved at gå i gang med en overgang der, hvor men den var svær. Nu sætter jeg lige breakeren på igen her, og så siger vi,
det grundkursus i kristendom. Det her. Vi har god tid nu faktisk. Der er 20 minutter tilbage nu, og der er også, som du allerede kan se, der er kommet næste spørger ind i Whereby. Og der er også flere spørgsmål i kommentarfelterne. Jeg ved også, Philip og Christine hernede har sagt, at de også... så der er jo masser at tage fat på. Det er allerede nogle store spørgsmål, vi har haft op. Claus i Aalborg, du sidder med nu, og så skal jeg have skruet op for den rigtige. Og Claus, vil du ikke lige give lyd, så vi kan se, om der er hul igennem? Jo, der er hul igennem. Der er hul igennem. Velkommen til. Det er godt. Vil du ikke lige fortælle, hvem du er, hvor du sidder og ser med fra? Jo, jeg sidder i min sofa i Aalborg, og jeg er frivillig i K5K i, formand for udvalg for uddannelse og udvikling. Mm. Og selvfølgelig med i Aalborg K5K, ikke mindst. Jeg har et spørgsmål, Jørgen, og det er fordi, at der er nogen, der har kritiseret kirken for måske at fylde lidt for lidt her under coronakrisen. Altså, der har selvfølgelig også været svære betingelser. Kirkerne har været lukket og så videre. Men der er nogen, der sådan har antastet lidt, eller angrebet lidt det her med, at jamen, er det ikke sådan under en krise, der er mange, der måske oplever en fortvivlelse, er det ikke der, kirken måske kan stå endnu tydeligere frem med et budskab? Altså, jeg hørte et debatprogram i radioen for et par uger siden, og der var der en præst med, som indgik en samtale med alle mulige andre. Og den præst slog meget på det her med, at det vi kunne lære af kirken eller kristendommen, det handlede om afmægtighed. Altså vi skulle lære, at vi var afmægtige, og vi kunne ikke styre alting, og derfor var der måske også en mening i at åbne lidt mere op, eller ligesom acceptere, okay, den her epidemi er der. Jeg synes bare ikke, det synes jeg bare ikke lige helt greb. Jeg synes ikke, hun greb muligheden i det der radioprogram. Altså det var sådan lidt, nej, det ved jeg ikke lige, om det er det, der sådan lige skulle være kristendommens svar i sådan en tid her, fordi vi kan jo, altså coronakrisen har jo vist, at vi i en eller anden udstrækning faktisk kan styre de her ting. Så mit spørgsmål er egentlig, er der eller hvad synes du sådan er det mest væsentlige for at få sagt i den her sammenhæng i sådan en epidemitid? Og det kan også være, at kristendommen ikke i den forstand er sådan en krisereligion, eller en religion, der kan sige noget bestemt i krisetider. Det ved jeg ikke. For det første, det med, hvor meget kirken skal fylde og være til at lukke, og det ikke lukker det i corona, der synes jeg jo, der er det et dilemma, ikke? Fordi på den ene side er der også nogle konkrete mennesker, man skal passe på. Der var mere sårbare, og mange ældre, der kommer i kirken, kan man bare se bort fra dem og sige, at vi holder åben, for at manifestere, at kirken taler, uanset alt, hvad der sker. Og så er der altså nogen, der må lade livet. Det er i hvert fald, der er mange nuancer i det at sige, at kirken taler på kryds og tværs af det hele. Altså at gøre sig selv til sådan den store martyr og offer, hvor dem, der offrer livet, for at man ikke tager vare på at være solidarisk med det folk, som man er en del af, for det er også et andet aspekt. Det synes jeg. Så jeg er ikke særlig kritisk over for, at folkekirken ikke har fyldt så meget. Jeg synes, det giver anledning efterfølgende til en masse besindelse på, hvordan kan man være kirke under forskellige vilkår. Det er det ene. Og det andet, bortset fra sygdom og død, så har coronaen, det er jo et fantastisk eksperimentarium for det moderne menneske til at miste kontrol og være stille midt i kriser og kaos. Og måske så er kaos det kaos, der er, når man ikke har en fyldt kalender og sådan nogle ting. Så der synes jeg, der er masser at tale ind i for kirken. Altså når det moderne menneske taber kontrol, hvem er vi så tilbage? Hvad hvis nu vi bliver sendt hjem fra arbejde og alt muligt andet? Alle de der identitetsting, vi fylder vores liv med, når de krakelerer væk, hvem er vi så i virkeligheden? Og hvor vi sidder måske alene og har den store ressource, der måtte være tid. Altså tid til at lave ingenting, tid til at fordybe sig, tid til at tænke dybe tanker, tid til at være sammen med dem, vi er tættest på. Er der ikke mange, der har hørt prædikener, der har snakket om, at det er en forfærdelig tid, vi lever i, for folk har så travlt, og ingen har tid. Nu har vi fået al tiden. Så hvad er det så, vi vil gøre med den? Der synes jeg, der er noget. Og så er det mere sociologiske i det med, at kristendom og al religion har det med alt andet lige
og artikulere sig og stå tydeligere i krisetider. Altså det er der, man har mere brug for det. Så længe vi har Mette Frederiksen og en velfærdsstat, så lever vi lidt uden Gud. Det er jo en indvending, og sociologerne vil i høj grad give os ret et eller andet sted, at jo mere fedt vi har i hænderne, des mindre glemmer vi at tænke på de basale og grundlæggende ting, dybe ting i tilværelsen. Og det kunne coronaen da i den grad være anledning til. Det er ikke noget stort one-line eller stort udråb om, at hvad kirken har at sige ind i den her tid. Men kirken skal jo sige noget ind i enhver tid, og coronaen er en del af den tid. Og jeg synes, der på mange måder det er lettere at sige noget ind i coronatiden, end det er at sige noget ind i en dansk socialdemokratisk velfærdshverdag, hvor vi sådan umiddelbart har det godt og får lønsedlen alle sammen. Det synes jeg er en større udfordring for kirken. Var det svar, Claus? Ja, det... Kom igen. Synes jeg, altså, jamen det lover godt for... Det er bare fordi, jeg tror, at nogle gange, så kan man godt... Kirken kan godt blive lidt fanget i nogle sådan nogle... Altså, så, nu er det lige specielt hende præsten, jeg kan ikke engang huske, om det var, hvad hun hed. Hun blev bare sådan lidt et symbol på, synes jeg, en kirke, der også blev lidt en automatreaktion. Mm. Altså sige, jamen altså, vi er nødt, altså det vi kan sige ud fra et kristent synspunkt, det er det her med afmægtighed, det er noget med skyld og skam, men hun fik ikke rigtig forklaret, hvordan det lige, okay, skyld og skam, hvordan er lige det koblet præcis til det her? Men det fører vel også, undskyld, jeg bare lige afbryder, det er vel også lidt et spørgsmål, der jo nu kan se, Adrian har skrevet i kommentarfeltet, at om du har one-liners, Jørgen, på hvad fremtidens danske folkekirke, fordi man kan sige, det her spørgsmål peger vel også på, hvad er rollen for folkekirken i dag? Hvad er det, den skal sige ind i det hele taget? Men hvis man lige skulle brede den en lille smule ud der. Hvis folkekirken er noget, og jeg har været ansat inden 2 år som præst, og i løbet af de 2 år fik jeg ganske voldsomt stor respekt for, hvad folkekirken er, så er den alt andet end one-liners. Men så er den til stede der, hvor mennesker er, når tilværelsen er allermest grusom og presset. Og det er, når folk ikke har meldt sig ud af folkekirken alle sammen, for det er der 77 mange gode grunde til, og en stærk økonomisk grund også, sådan nogle ting, så tror jeg simpelthen, det skyldes det helt, og det er forkert at sige i en børne- og ungdomsorganisation, så tror jeg, det simpelthen skyldes, at der er simpelthen for mange danskere, der har haft for gode oplevelser af virkelig gode og nærværende præster i begravelsessituationer. Det er sådan, og det er bare for at sige, at ved forskellige begravelser, det er ekstremt, men også andre anledningsgudstjenester, at der har danskerne faktisk en rigtig god oplevelse af, at kirken kan noget med sit ritual og sine ord, der hvor mennesker, moderne mennesker, bliver ordløse og ikke har det religiøse sprog. Altså det tror jeg virkelig er deres en grunderfaring, som mange danskere har. Jeg tror, det er derfor, de er der. Så sorry til Claus og teateren. Der bliver ingen one-liner på, hvad kirkens opgave er, udover at den faktisk skal være alt andet end one-liner, men bare troværdig i de situationer, hvor mennesker kommer. Det var jo også en slags one-liner. Du har forstand på kommunikation. Det har jeg ikke. Claus, du må meget gerne blive hængende herinde de sidste 10 minutter, hvis der er så åbent, vi lige snakker om et øjeblik. Men alle kan jo stadigvæk stille spørgsmål nede i Facebook-kommentarfeltet, eller gå ind og være med i snakken her. Mikkel, du må også gerne komme ind igen. Der er blandt andet og det ved jeg ikke, om du kan svare på, Jørgen, et spørgsmål, der går på, om du har god litteratur, eller noget, man kan dykke. Nu skal jeg lige finde det her. Om du har henvisninger til litteratur, man kan læse om moderne feminisme og kristendom. Og jeg ved ikke, inden du svarer, så kan jeg sige, at Philip har allerede pinget formand for kristendomsudvalget i KMKK, Anne Jul Johansen, som er det ikke hende, du har pinget ind her? Nå, det er Christine, der har gjort det, er, at der måske er noget, hun kan bidrage med. Hun har i hvert fald været med meget i de her netværk, også i Europa, der beskæftiger sig med det. Jeg vil meget gerne overlade spørgsmål til Anne. Jeg ved ikke, om hun er her. Men Nå, hun er her ikke. Nej, det er hun ikke. Ej, hvor vil jeg gerne have sendt den videre, for det er hun mere forstand på. Det kan jeg simpelthen ikke. Nej. Moderne feministisk teologi, nej. Skal vi så ikke sætte spørgsmålet ned i den anden ende af bordet her? Fordi nu har I næsten fået lov at sidde noget tid. Mikrofonen skulle virke, hvis I tager den tættere på jer.
Philip eller Christine? Jeg kører. Nu har du lige sagt mange ting, og du har nok også delvis svaret på det. Men jeg tænkte, hvis man nu for eksempel var en børne- og ungdomsorganisation, som skulle gøre kristendommen relevant, altså hvad er det så, der er særligt ved den unge generation, der er nu, modsat måske for 20 år siden eller længere tid tilbage, og når man sådan kigger fremad, altså hvad er det så, man kristendommen kan i at møde den og de udfordringer og muligheder, som de står med i dag? Jamen, helt grundlæggende, det tror jeg har nævnt næsten hver gang her, så er det jeg ser med min fremskridende alder, der var yngre for 20 år siden, ikke også, at når en voksne samtidig har sagt, den der uansvarlige ungdom, så er det altså det eneste, der virkelig er nonsens og upassende og ukorrekt i forhold til den tid, vi har i dag. For der er ikke noget unge heller vil være, end der bare ansvarlig. De er ikke blevet tudet ørerne fulde om til ansvar for dig selv og dit eget liv, og bum til ansvar. Så unge er så disciplineret generation, til trods for, og det er sådan en lille kuriositet, at de tror, at de indimellem er unikke og gerne vil være det, men i virkeligheden er det enormt uniformeret i deres drømmelighed i at være ansvarlig. Og det ansvar, og det er sådan for mig det helt grundlæggende, egentlig som børne- og ungdomsorganisation, at prøve at få dem til at sænke skuldrene. Altså, tag dig sammen, tag dit eget liv alvorligt, men tag ikke det hele på dig. Preben Koch, en dansk præst og fængselspræst, tidligere skrev den der bog, der hed Skæld ud på Gud, nemlig siger det der med, at man har ansvar for det, man har magt over. Og det tror jeg faktisk, altså, og det er ikke sådan for at sige, at jeg har jo ikke magt over Afrika, så jo, det har du, når Folkekirkens Nødhjælp kommer med en indsamling, så har du faktisk magt. Men ikke sådan, at du hele tiden siger, at jeg behøver at grave mig ned over, hvordan verdens tilstand er af dårligdom, altså. Men jeg har jo magt i det postbud, jeg møder lige nu, eller i den taxichauffør, jeg sidder sammen med, eller den, jeg sidder med sammen med i et togkupé, har jeg magt over vedkommendes liv, for jeg er jo sammen med dem. Så lige der har jeg magt. Så der har jeg magt, og det, du har magt over, har du ansvar for. Underforstået, det, du ikke har magt over, har du heller ikke ansvar for. Og det synes jeg, altså, det er inde i den samme del. Så at befri unge for ansvarsfølelsen, men give dem meningsfulde opgaver, hvor de kan tage ansvar. Det er opgaven for en børne- og ungdomsorganisation. Ja, og til måske supplerende til det, altså det der er mig, mit sådan keyword i alt det her, det er meningsfulde opgaver. Fordi når vi kigger på hele det der med individets sejr og individets nederlag, er min lidt provokation nu, og sige, det er, altså, det er jo ikke fordi, jeg er imod den individualisering, det er ikke fordi, jeg er selv individualist jo, og synes, det er fantastisk, alle de med individuelle menneskerettigheder osv., vi har i dag. Men spørgsmålet er, når vi sad for 500 år siden, siger wow, man, hvor skal vi videre af den tangent? Der er virkelig meget lykke og oplevelse, glæde til mennesker at finde ved at blive mere og mere individualistisk. Mit spørgsmål er der mere at hente i den år? Kan vi gå længere ud? Og det er det, jeg siger, det tror jeg ikke, vi kan. Men vi kan heller ikke forestille os, at vi skal sige, du må ikke være individualist længere nu. For det er vi alle sammen på den måde. Så spørgsmålet er, hvordan kan vi, så det ikke bare at spole tilbage på det samme tangent, og sige, så skal vi have mindre individ og mere fællesskab. Den tror jeg ikke på. Vi er simpelthen nødt til at skue et tredje sted hen. Og det tredje sted hen er, det der i pædagogisk kreds hedder det fællestræde. Altså finde, hvad er det for en sag, der er større end mig, jeg kan blive forført af. Når jeg glemmer tid og sted, så bliver jeg forført af noget, en sag, noget at gøre. Og det er en udfordring for os i en tid, hvor meget er abstraktion. Der er mindre hammer og mejsel. Ikke sådan, der er mindre håndværk at gøre og lære og sådan nogle ting. Der er mere kommunikation, processer, alt det. Så det er mere abstrakt. Så definere konkrete, meningsfulde opgaver. Om det så er at sige, jeg vil have arbejde for flere sommerfugle i Danmark, dem med lyserød vinge, så er det jo et fantastisk projekt. Det kan også være andre projekter. Så det er mit bud på, når vi kommer langt ud på den der individualitetslinje, og så sige, og det kan kristendom være med til,
Ikke at bare kaste os tilbage og sige, nu skal du være mindre dig selv og mindre individ, men at kaste dig hen i at sige, hvad er det for en opgave, du har i din tilværelse? Og det er kaldt, det er Luthers kald, at der er en opgave til dig at gøre, og fordybe dig og fortabe dig i den, så meget, så du et øjeblik glemmer din egen navle. Så kristendommen sparker ind i opgaven. Ja, præcis. Mikkel har en anden formulering i kommentarfeltet. Ja. Han refererer Niels Nyman Eriksen, som er indvandrerpræst på Vesterbro. Ja. Han har en aftenbøn, der hedder: Gud, det som du i dag har lagt over til mig, lægger jeg nu tilbage til dig. Ja. Og så lægger han sig til at sove. Ja. Niels Erik Nyman har skrevet en vældig spændende, eller en vældig fin bog om gæsten, tror jeg det hedder. Eller hedder det verden, eller sådan et eller andet. Jeg tror, det er der, han skitserer den. Super. Ja. Vi er i gang med de sidste 4-5 minutter af vores kristendomskursus. Vores store kristendomskursus over 4 gange, som skulle have foregået heroppe i vores festsal, som vi i stedet for nu har revet ned og ved at male og bygge op igen. Så vi er klar til den store åbning. Og så har vi så i gengæld fået testet det her format. Tusind tak for alle spørgsmålene. Thea skriver, om det er muligt at få fat i slidesene. Dem, udover at man selvfølgelig kan gå tilbage og se videoerne herinde på, de ligger i videofanen eller live-fanen under YMCA Amagers Facebook-side, så lægger vi også, jeg skal nok lægge en PDF-udgave, er det ikke fint, John, af slidesene op i begivenheden deroppe, så I kan finde dem. Ellers så skriv en mail, så sender vi dem. Jeg kan supplere, jeg tror også, de bliver lagt i K5K's intranet. Ja, så hvis man er med der, men det er jo ikke sikkert, man er det heller, så lægger vi dem ind i Facebook også. Yes. Fint. Gæstfrihed, siger Mikkel, den hedder. Hvad siger du? Gæstfrihed. Gæstfrihed, det var det, tak, ja. Nå, vi løber på de sidste. Er der nogle spørgsmål, jeg har overset? Det kan være, at Philip, du havde et spørgsmål i virkeligheden. Er det sådan et afslutterspørgsmål, der åbner det? Lad os prøve, og så ser vi, om Jørgen plejer at være god til sådan lige at kunne, du ved, binde en sløjfe. Så kan jeg prøve at tage et andet spørgsmål. Nu har det jo været grundkursus i kristendom, og ikke grundkursus i kirken. Jeg synes, sådan, når jeg kigger tilbage på sådan op- og nedgang i mit eget liv med kristendom, så er der både givet en stor udfordring i at få det ind med modermælken, fordi man bare er vokset ind på kirkebænken med rosinpakken og så videre. Og alligevel er det noget af det, der gør, at man på en eller anden måde finder tilbage til kirken. Sådan så kristendom ikke bare bliver sådan en intellektuel disciplin. Det kan man i hvert fald hurtigt blive, om man kan læse den som sådan noget filosofisk. Så det, jeg synes, jeg vedbliver med at blive udfordret af, det er det der med, du har været lidt inde på det, men at leve et kristent liv, hvad vil det sige? Altså, i K5K vil vi nok også sige, det er sådan body, mind, spirit. Det er noget af det hele. Du kan ikke gøre det uden fællesskab. Du kan også gå i kirke om søndagen. Men det, jeg synes oftest, jeg møder hos folk, der er fuldstændig kirkefremmede, det er det der med, at de kan godt relatere til mange ting i kristendommen, men der er virkelig bare en kultur i en folkekirke, der kan være svært at komme ind i. Det kan også være svært at komme ind i også i vores kirkelige sammenhænge, og forstå det der med religiøsitet. Så nu ved jeg godt, at jeg er ved at åbne virkelig op her i spørgsmålene, men hvis det ikke skulle være en one-liner, har du så 3 gode råd til, hvad jeg skal gøre den næste uge, for sådan at blive ved med at leve et kristent liv i sådan bedste forstand. Altså ikke gøre mig mere hellig, end jeg skal være, men også bare holde mig lidt til ilden. Hvad er 3 gode bud? Philip, jeg tror, det er for kontekstmæssigt vil det være forskelligt. For nu kender jeg dig, så vil jeg sige, du skal ikke gøre noget for at holde dig til ilden, fordi du er jo i den grad et engageret menneske, der tager så meget ansvar. Men der kunne være andre mennesker, man vil sige lidt det modsat til. Altså bare for at sige, jeg er snart kommet til det. Det kunne også være at gå en tur. Eller ja. Men det var egentlig også bare, fordi jeg bare tænkte på, hvis jeg selv får et spørgsmål, hey, hvad vil det sige, at du er kristen? Og så simpelthen siger jeg til, hey, det kan jeg næsten slet ikke svare på. Fordi, og hvor kan man se det? Det ved jeg ikke. Altså, måske i en sådan lidt naiv, det skal nok gå
tænkning. Hvis du trykker mig på maven, så tror jeg egentlig, det kommer ud fra min kristendomsforståelse. Fordi i sidste ende er vi i Guds hånd, og jeg kan jo ikke kontrollere så meget. Fred med det. Altså, så det tror jeg egentlig helt grundlæggende. Men det er ikke sådan, jeg sådan går hver anden sekund og tænker på, at jeg er kristen. Altså, jeg er jo bare i hjørnet, og det hænger lidt sammen. Og for ikke så lang tid siden, det er faktisk, det er nogle år siden, der spillede jeg fodbold, og så var vi til træning, og så var der en, der kom gående. Og så spurgte han, og så vi har bare spillet sammen et års tid, eller sådan ting. Så sagde han, hey Jørgen, hvad laver du egentlig? Og vi kom gående ned for træning og snakkede fodbold og sådan ting. Så siger jeg, hvad laver du? Jeg spiller ind på midtbanen. Nej, hvad laver du sådan ved siden af? Nå, siger jeg. Jamen, nu er det jo så 7 år siden, så sagde jeg, jeg er præst. Og så gik han fuldstændig i stå. Ikke? Og sådan helt banalt og siger, det er stammet frem, det kan du ikke være med den måde, du spiller fodbold på. Og det er jo fordi, når jeg spiller fodbold, så er jeg et engageret menneske. Du går ind i det. Det kan jeg bekræfte. Og det er jo sådan naive stereotyper og sådan nogle ting. Men det, nej, hvad jeg vil sige, det der, jeg kan ikke udskille, hvornår er jeg Jørgen kristen, og hvornår er jeg Jørgen ikke kristen. Altså det, på en eller anden måde er det jo bare blevet et liv, uden at jeg føler Gud hver eneste sekund. 3 gode råd. Jamen, du skal da banke på inde hos din nabo, og så skal du cykle dig en lang tur, og så skal du gå til nadver. Jeg siger tak. Følg med på Facebook, om det sker. Ja, det er vi meget spændt på, Philip. Det er, nu er du hængt op. Yes. Tak for det. Og så er der vist... Jeg skal simpelthen... Skal jeg bare runde af nu? Du skal runde af nu, men har du noget at runde af med? Nej, det ved jeg. Jo, jeg har 2 ting. Det ene, det var overskrevet, for du har sagt det nogle gange. Vil du have ekstra lys lige til det sidste også? Ja, det kan godt blive nødvendigt. Ja. Men nej, det der med, at det skulle være alt om kristendom, det blev det jo slet ikke. Men jeg synes på den anden side også, at vi kom rundt om en portion viden og noget portion eksistens og diskussion og lande i dag sådan lidt her og der, men i en eller anden griben i vores kaos 2021 og prøve at fange retning i det. Og for mig fanger jeg retning i ritualet. Og det er så kogt ned til bundlinjen i høj grad indhold fra min side, men ellers vil jeg bare på vegne af hele kongeriget og dronningen sige tusind tak til teknikken. Teknikken er jo 80% af vores liv, og al kommunikation og tilværelsen i det hele taget sikkert også er Gud. Så derfor en stor tak til Peter Wittrup, som har stået for teknikken her. Jeg synes, han skal have en hånd. Og tak til Jørgen Kvist for at føre os igennem de her 4 aftener grundkursus i kristendom. Tak for i aften.